Jeg har lavet radio i mange år, var ansat som programmedarbejder på Danmarks Radio. Og der var jeg rigtig glad for at arbejde med at lave fortællinger med lyd. Så på et tidspunkt, efter jeg havde lavet radio i 10 år, så erkendte jeg en lyst til at bruge det der med at fortælle historier med lyd til noget andet. Og så begyndte jeg at komponere i stedet for. Tog nogle af de ting med ud, som jeg havde lært på radioen, man brugte det i en musikalsk sammenhæng i stedet for. De her opklippede navne på slik, der ligger her. Som jo bare bliver nogle lyde, men det er lige før, når den kommer ind på den her måde. Så bliver det alligevel til sprog igen, og bliver så sådan en slags kommentar til... til moren, ikke? Sådan en dadaistisk vrænge. Så det er det, jeg har gjort de sidste mange år. Arbejdet med lyrik og musik. Altså tage digte og sætte dem i musik. Arbejde med at finde ud af, skal det være sange i helt traditionel forstand, hvor man simpelthen sætter toner på ordene i teksten, eller er det en tekst, der egner sig bedre til at blive splittet totalt ad, så når man bruger det, der står i teksten, indlæst og klippet op som musikalsk materiale, er det i virkeligheden det, den abstrakte form, der er med til at formidle tekstens indhold og budskab på den bedste måde. Så bliver det stille.